Hej, jeg skal konstruere en trekant på GeoGebra med en konstant på 3 og rekonstruere skitsen i opgaven. Det gør jeg ved først at fjerne aksen og tilsætte et gitter. Og så vil jeg bare lave skitsen, som er på opgaven, hvilket vil sige den første katete, den skal være på 2 cm, og den anden skal være på 3. Og så forbinder jeg vinkel A og C for at få hypotenusen. Nu vil jeg så gerne lave den anden lige dernede trekant, og jeg har fået at vide, at konstanten er 3, derfor så ganger jeg de to kateter, og så laver jeg trekanten. Her, og her er den 6 cm, og her skal den være 9. Og så forbinder jeg vinkel D og vinkel F for at få hypotenusen. Nu har jeg så lavet den. Nu vil jeg så gerne sige, at hvis nu det er, at man har et større tal, eller et tal med nogle decimaler, eller en af siderne er med et stort tal, eller nogle decimaler, som man ikke lige kan hovedregne, hvad konstanten vil være, hvis man ganger det med, så kan man for eksempel sige, hvis nu en af siderne var 3 cm og 56, og så ganger jeg med konstanten, og så vil den regne det ud fra 1, og så kan man gå ind på linjestykke med given længde, og så kan man trykke på sit punkt, og så vil der komme sådan en boks op, som der vil sige, hvad ens længde så gerne vil være, og så kan man skrive den længde. Men det behøver vi så ikke her, fordi at vi allerede, jeg allerede kunne hovedregne det. Ja. Nu skal jeg så finde ud af, hvad forholdet mellem de her to arealmæssigt. Og jeg fandt ud af, efter at arbejde lidt med det, at arealet det er lig med konstanten i anden. Det vil sige, hvis jeg nu sætter den her herind, og så ved jeg, at konstanten er 3, og så hvis jeg siger 3 i anden, det er så 9, så forbinder jeg linjestykker med, hvor mange trekanter af de her, som kan være inde i den her. Her er 1. Nu burde der meget gerne være 9 små trekanter inde i den her figur. 4, 6, 7, 8, 9. Ja. Og så kan vi også bevise det med en anden trekant. Hvis nu vi siger, at konstanten er 2, og hvis den først var 2 cm lang her, og så har vi 4 og 4 her, så kan vi se, at den så kan være der 4 gange. Sådan her. Ja, og det var det. Hej!